Jeg har lige fortalt kort historien om høen Hørdis, som skal hjælpe i Bogense på Fyn med at skræmme måger væk. Og i den forbindelse, så kommer jeg til at lufte min kærlighed for dyr med menneskenavn. Jeg synes bare, der er noget helt fantastisk ved det. Det bliver sådan helt Disney-show. De bliver sådan vækket til live på en helt anden måde. Du er tydeligvis ikke den eneste, Mikkel. Vi har fået knaldhamrende mange sms'er. Min kones mormor havde en pudel, der hed Rasmus. Og jeg vil sige, vi har faktisk folk... en pudel. Min gamle kat hed Jytte. Det gør den sådan set stadigvæk, men min forældres nabo har hugget den. Jeg har altså også fundet en her, hvor der står, min venindes hund hedder Silas. Og det synes jeg altså også er virkelig grineren. Silas, til gengæld hedder hendes lillebror Buster. What the fuck? Drengen har et hundenavn, og hunden har et menneskenavn. I er ikke klar over, mange gange jeg har byttet om på deres navn. Min forældres kat hedder Ip, fordi ham, der skulle komme og hente ham, og aldrig kom, han hed Ip. Nu har de så katten Otto, åbenbart fordi den nyser meget, og Otto er et næsehorn. Jeg har hesten Tina, er der også en, der skriver? Min dejlige hest hedder Peter, hilsen Randi. Jeg har haft en kanin, der hedder Carlos. En kanin, der hedder Carlos. Kæle Carlos. P3.